Så har
Og det er jo blandt os overbevægelse.
claro, es algo que me gusta y algo que me gusta. Se impide un hogar de perfil, o para que me haga un pedo, pero en el caso de que me haga un pedo. Thank you.
I go back and take those iron blades back. No, I want to go through all the hour for 2 minutes. I can pop it to the end of it. I did it in his trouble, so I got to get the highest. The truck is going to be one of the men's game. I'll say you did it in his bed. Thank you.
meningen er, når jeg lader mine grave op på kirkegården og trigger det franske popcorn til at bide i. Hvad fanden tror meningen er, når jeg sætter dig til den anden ende af verden? En gang gled vi til en tåge over en kamp, som var også. Det var første ekspedition. Fire år siden. Hvis jeg havde vendt mig, da jeg kunne se mig ned, så blev det godt også. Da jeg blev stående på ryggen til, at vi sejlede videre op, da jeg blev til. Fire år siden. Og han stod med det. Jeg står nu i hænden af mig. Så færdig. Jeg har